Det er vigtigt, at en ombygning passer til det eksisterende hus. Skal der laves en tilbygning i træ eller mursten? Der er mange spørgsmål og mange svar, der skal tages stilling til, og jeg stiller gerne min ekspertise til rådighed, så I får netop det hus, der matcher jeres ønsker og behov. I denne renovering var det et ønske om at få udnyttet huset bedre. Få det sikret mod oversvømmelse fra havet og få flyttet et par vægge, så der blev mere plads. Husets ydervægge er ekstra isoleret udvendigt med en vandsikring i 1 meters højde. Der er ligeledes pålagt nyt tag på hele huset. Alle ydervægge er beklædt med træ efter en grundig isolering, og der er ligeledes monteret nye døre og vinduer. Jeg samarbejder med en dygtig murer, som stiller de samme høje krav til kvalitet og service som jeg selv. Jeg ved, at alt byggeri handler om tillid. Det er derfor vigtigt for mig, at der er en god kommunikation under hele byggeriet, så alle hele tiden ved, hvad der sker. Ring til mig for at drøfte jeres idéer eller få idéer til, hvordan en opgave hos jer kan løses.